Okay, gå! Gør du ikke det forkert? Kom først, Ronny. Ja, det er godt. Fortsæt, Ronny, fortsæt. Tilbage. Kom først, Ronny. Kom først, Ronny. Kom først, Ronny. Sådan der, Ronny. Godt. På benene med, Ronny. 1, 3, 4, 3, 1, 3, 3. Hold on, mand. Godt på. Der går ikke nu sådan så. Fuck, ikke nu, der går op til kamp for. Du har sagt, du skal have. Okay. På. Dyb, Ronny. Dyb. Bare så kamp for. Dyb. På. Okay. Ned i maven, Ronny. Ned i maven. Ikke ryg. Ned i maven, Ronny. Sådan der. Godt. Fortsæt, Ronny. Godt, Ronny. Fortsæt. Halvanden er gået, Ronny. Kom først, når han går frem mod dig. Sådan der,